danske unge er verdensmestre i demokrati. Det viser en stor international undersøgelse fra 2010. Men når valgdagen så oprinder, ja, så bliver mange af de helt unge førstegangsvælgere altså hjemme på sofaen, og det skal der gøres noget ved. Det mener du i hvert fald, undervisningsminister Christine Antorini. Godmorgen og velkommen. Godmorgen. Du søsætter i dag det, der hedder Danmarks skolevalg 2015, hvor 8. og 9. klasserne skal afholde deres helt egne uofficielle folketingsvalg til januar. Det vender vi tilbage til om lidt. Også velkommen til tre af dem, som det drejer sig om. Det er nemlig Lærke, det er Victoria, og det er Daniel fra Langlinjeskolen. Velkommen til. Tak. I er jo tre af dem, som skal stemme til januar, og så har I altså været igennem det helt store gruppearbejde her til morgen for at komme med nogle gode råd til ministeren i forhold til, hvordan man får sådan nogen som jer til at interessere sig for politik. Det vender vi tilbage til lidt. Christine Antorini, hvordan kan det være, at vi er verdensmestre i demokrati, men samtidig så bliver vi hjemme, når vi så får stemmeret? Jamen det er jo meget tankevækkende, og det vi kan se, der er i Norge og Sverige, der har de i mange år haft sådan et landsdækkende skolevalg, og jeg tror faktisk, det betyder noget af det, at det er sådan en national satsning, at alle elever ved, at de får simpelthen lov til at prøve alt, hvad der hører med til et rigtigt folketingsvalg, og de bliver også involveret i et forløb, hvor de skal diskutere deres vigtigste mærkesager, om det er klima eller EU, Ukraine, hvad pokker der sker, fordi det har jo betydning, når de sætter deres stemme, hvad der kommer til at ske på de spørgsmål. Ja, hvad er det helt konkret, der kommer til at ske i forhold til det her valg, der skal afholdes 29. januar 2015? Hvor meget kommer det til at ligne et rigtigt folketingsvalg? Det kommer til at ligne et folketingsvalg rigtig meget. Det bliver statsministeren, der udskriver valget. Man får en stemmeseddel med de forskellige partier. Man kommer ind i en stemmeboks, der er valgtilforordnet. Og så kommer der et resultat om aftenen og også en valgfest, så man kommer igennem alt det, som man prøver, når man skal stemme rigtigt første gang. Og så er der så altså et flere uger langt forløb, som leder op til selve valghandlingen, hvor at eleverne altså bliver undervist i dansk politik og skal forsøge at finde ud af, hvad har de mærkesager, kæmpe for dem osv. Ja, især det, at de selv skal arbejde med deres mærkesager. Derfor glæder jeg mig jo også selv til valgresultatet, for der kan vi jo se, hvad er det, de helt unge er optaget af. Det er jo også vigtigt for os som politikere at være ind over det. Daniel, hvad er det så for eksempel, du er optaget af? Du går i 8. klasse. Altså, jeg går meget op i miljøet og sundhed og transport i forhold til sådan byen. Hvorfor gør du lige præcis for eksempel transport? Hvorfor går du op i det? Fordi jeg tænker, du bliver jo kørt til og fra skole, eller kan cykle? Ja, altså jeg synes, det er vigtigt, at det skal fungere ordentligt, fordi jeg har et sommerhus, der ligger lidt ude foran byen, og der tager jeg toget, og til fodbold, der tager jeg også tog nogle gange, om vinteren blandt andet. Så derfor så synes jeg, det er vigtigt, at det er godt, og det fungerer, og mange af mine klassekammerater, de tager tog, de bor langt væk, så de skal en times tog hver dag. Victoria, hvor meget interesserer du dig for politik? Du går i 8. klasse, du har overhovedet ikke stemmeret endnu, du får det først om nogle år. Jamen, altså, det interesserer mig egentlig rigtig meget. Altså, jeg synes, det er rigtig spændende, og altså, lige fra jeg har været lille, har jeg været med at stemme med mine forældre, så jeg synes, det er sådan spændende. Men altså, især efter vi har fået det i skolen, så synes jeg, at jeg er sådan mere sådan interesseret i det. Men ja, helt sikkert, så interesserer jeg mig meget for det. Og det er så blandt andet, fordi jeg har fået samfundsfag sidste år. Lærke, du må ikke få at vide, hvad dine forældre stemmer. Hvorfor må du ikke det? Fordi at, det vil de gerne holde hemmeligt, fordi de gerne vil have, at jeg skal have min egen mening. Har du så fundet den? Altså ikke helt endnu. Jeg er først begyndt at få den her efter 7. klasse, hvor vi fik samfundsfag. Fordi det interesserer mig meget mere nu. Og så skal du så finde ud af, hvad det er, du skal stemme. Det kan være, du kommer til det, når du skal deltage i det her store skolevalg. Christine Antorini, nu hører vi de her tre, som sidder her. De interesserer sig for politik, men de har måske ikke helt fundet deres ståsted nu. Det er heller ikke sikkert, at man har fundet det som 18-årig. Hvorfor er det så et problem, at man ikke sætter stemmen første gang, men måske bare venter et par år? Jamen det er fordi, vi kan se, at det betyder utrolig meget, at man får den vane, at det er vigtigt at være aktiv i demokratiet. Og dem, der stemmer første gang, de har muligheden, uanset om det er til Europaparlamentsvalget nu eller et folketingsvalg, de stemmer også meget mere fremover. Så den der gode vane, og man også ved, at man kan bruge det til at sætte sig ind i forskellige holdninger og danne sig en mening, at det er jo det, vi gerne vil med skolevalget. Det er lidt ligesom at starte med at spise gulerødder som lille, så kommer man måske også til at gøre det som voksen. Ja. Lærke, vi skal igennem jeres forslag. Ja. I har I har lavet en meget stor brainstorm, det ser fantastisk ud. Lad os starte med det første forslag. Hvad er det? Det er sådan unge og politikers nat, hvor vi laver sådan, hvor vi har tænkt, der skulle være sådan en begivenhed, sådan en nat, hvor at, for eksempel 100 unge, de kommer over, og så har politikerne nogle stande, og så kan man komme over til politikerne og høre om deres historie med politik og deres parti og hvordan det er. Og så kan man så lære lidt mere om det. Og så altså sådan en slags kulturnat for unge, som kun skal handle om politik? Ja, præcis. Og så kan man tage nogle dilemmaer og debatter og lege, hvor man bliver meget mere interesseret i det.
Christine Antorini, kunne det være en idé det her med, altså der er jo nogle særligt måske sådan jyske klasser, som kommer på den årlige ekskursion til København, måske så er de inde at se i Folketinget, men det er jo langt fra alle, der gør det. Kunne det være en idé at gøre det obligatorisk, at man måske et eller andet sted i løbet af sit skoleforløb skulle have en tur til Christiansborg, skulle på en eller anden måde være en del af en politikernat, en politikerdag, hvor man rent faktisk fik noget at vide, besøgte politikerne, at det simpelthen var pensum? Altså, jeg synes faktisk, det er en utrolig god idé, og jeg tror, at de unge vil få rigtig meget ud af det. Man behøver ikke at tage til Christiansborg for at lave sådan en politikernat. Jeg tænker, at det kan man lave i sin egen by med de lokale politikere, med nogle af ungdomspartierne, der er der. Det er da bare at komme i gang og bruge den idé. Jeg synes, den er fremragende. Ja. Så den er hermed givet videre også til andre folkeskoler, altså ikke nødvendigvis på Christiansborg, måske lave det sammen med det lokale byråd i Fælledparken, hvis man bor i København. Ja, et andet sted, hvis man bor i Aarhus, i Odense eller på Fals, der gør det med det lokale byråd. Rigtig god idé. Så Victoria? Ja, vores anden idé, det er noget omkring tværfaglighed i skolen, så vi får mere samfundsfag. Altså, vi har jo dansk fra, når man starter i skolen, lærer man sig lige fra 0. klasse. Så det kunne være en idé at, ligesom at få mere samfundsfag ind i det, så man ligesom kunne få lidt mere den basale viden allerede fra, når man går i 1. eller 2. klasse. Hvad er det for nogle ting, man skal have vide, når man går i 1. klasse, for eksempel? Altså, det er måske bare det mere sådan, for eksempel, hvem er statsministeren? Hvad hedder partierne? Sådan nogle ting kunne være spændende for mig at få. Så man starter i små og ikke 1. og 7. klasse? Ja. Og det kan man jo sige, Christine Antorini, det er jo en grundpille i vores samfund, det er vores demokrati. Det kommer jo før alt andet i virkeligheden. Før vi lærer at læse, og før vi lærer at skrive, jamen så lærer vi jo i hvert fald af vores forældre, at vi har i virkeligheden mulighed for at præge det her land i den retning, vi nu har lyst til. Hvorfor er det så egentlig ikke obligatorisk, at der er noget mere viden om samfundet, om politik, om demokrati fra før 7. klasse? Men det er faktisk noget, som der er i en del fag, også når man har dansk i de mindste klasser, fordi man skal jo lære også, hvordan man taler om forskellige dilemmaer. Man skal have mod til, at man tør arbejde med at sige sin holdning til andre, og man argumenterer, så det er en del af det. Men det er åbenbart ikke nok. Jamen, det interessante er, at danske skoleelever ligger helt i top, også sammenlignet med andre lande, i forhold til demokratisk forståelse og interesse i samfundet. Mm. De stemmer bare ikke så meget, og det er derfor, vi laver skolevalg. Daniel, så skal vi til det sidste forslag. Det står oppe i hjørnet deroppe. Hvad er det? Det er, at vi vil ligesom lave et elektronisk valg på skolerne, hvor man starter ligesom med at svare på et par spørgsmål omkring, hvad man interesserer sig for i forhold til politik, om det er miljø, om det er økonomi osv. Altså hvilke mærkesager man har, hvad man gerne vil have ændret i samfundet. Helt præcis. Ja. Og så til sidst, så skal man så stemme på, hvilket af de partier, og så vil man ligesom lave sådan, om det stemmer overens med det, man mener og det, man stemmer. Fordi i Norge for et par år siden, der var der hvor 15-årige, de fik lov at stemme. Og der viste valg, at, som der kom senere valg et måned efter, og der viste stort set det samme, fordi at børnene stemmer det samme som deres forældre. Så det vil sige, at børnene stemmer altså som deres forældre, ikke nødvendigvis det, de siger, de gerne vil have til at ske i samfundet. Ja. Christine Antorini, kunne det være en del af hele det her skolevalg, at man altså også fandt ud af, jamen altså de partier, I har stemt på, det er ikke nødvendigvis, hej lille fugl, hyggeligt det på besøg, at man finder ud af, der nappede den en hasselnød, det er en lille tyv, at man finder ud af, hvad det rent faktisk er, man har stemt, om det egentlig hænger sammen med det, man mener. Fordi det er jo ikke sikkert, det gør det. Men det er også derfor, at det er en del af skolevalget. Det er ikke bare selve valghandlingen, som jo statsministeren udskriver, så det er jo virkelig som et folketingsvalg. Men det er jo, at der er de 3 uger forinden, hvor man skal arbejde med lige præcis at være klar over, hvad man har mærkesager og dilemmaer. Jeg synes, det er en god idé, at man måske kan bruge de elektroniske medier til at sætte dilemmaerne op, fordi det gør det måske lettere også for eleverne at diskutere med hinanden. Også hvis man måske ikke lige vil springe ud i at stå meget klart frem med en holdning, så er det måske lettere ved at bruge sådan nogle metoder. Så det var altså 3 rigtig gode forslag. Det der kunne sagtens være en del af skolevalget, som det kommer til at se ud i løbet af efteråret. Så er der så Victorias, der er allerede noget. Der kan sagtens komme mere et opråb til lærerne. Og så er der Lærkes, det er altså alle 3, men dog alligevel. Det er lige til at putte ind i folkeskolerne allerede en politikdag, ligegyldigt hvor man bor i landet. Og så er det altså fra i dag, at man kan tilvælge sig skolevalget, hvis man er skoler. Og så er det den 29. januar 2015. Klokken den ringer. Tusind tak for besøget alle 3, og godt valg. Tak så lidt.